Det var en gang en kvinde, hun hed Hanna, og hun var ufrugtbar. I hvert fald, hun troede, hun var ufrugtbar. Det var hendes mening. Men Gud havde en anden mening. Fordi han vidste godt, at Hanna ville snart blive mor til Samuel. Og han vidste, at Samuel ville salve David at være konge. Jeg synes, at vi har så mange meninger om vores liv. Vi har så mange meninger om hinanden og om vores omstændigheder. Men Gud altid har en anden mening. Yes. En højere mening. Fordi han kender hele historien. Og han ved, hvad han vil gøre i vores liv. Og han synger over os. Oh, oh, Hannah, I hear your song. I know you have felt barren for so long. But it caused you to cry out to me. And your heart cry is releasing your destiny. Oh, Hannah, come hear my song. I've been singing it over you for so long. You can't live by just what you see. Did you know your barren womb carries destiny? Gud synger over oss. Ja. Yeah. Over hvert enkelt av oss. Og han sier i Isaiah 54, syng og ufruktbar. Hvorfor skal vi synge? Fordi når vi begynner å synge, så begynner vi å høre den sang som Gud synger over oss. Og det alltid mer enn våres omstendigheter. Mm. Og om vores egen mening. Amen. Amen. Hvor er det fantastisk. Hvor er det dejligt at være her. Skønt at være hjemme igen. Hjemme i Danmark, men også her hjemme i Aalborg City Kirke. Vi regner det her, det er vores hjem. Og har boet her. Jeg har boet her i Aalborg i rigtig mange år. Det er så dejligt at være. Tak for velkomsten, Dan. Og tak, fordi jeg måtte se alle de her. Alle jer skønne, hvor er I bare dejlige. Hvis ikke I ved det, så tag lige et spejl op og kig på jer selv. Altså, I er simpelthen så skønne. Og det er pinse i dag. Pinsedag. Og det er ligesom Danmark er ved at vågne op efter en lang tid i dvale. Er det ikke sådan, man har det? Kender I den her historie om bjørnen, der går i hi? Efter en lang vinter, så vågner den op igen. Aalborg City Kirke, I er bjørnen, som har været i hi i lang tid. Sådan føles det i hvert fald ikke. Nu kommer der en ny tid. Der kommer en ny tid for Aalborg City Kirke, hvor I skal få lov til at opleve, at Gud gør ting, som han aldrig før har gjort i Aalborg, eller i Nordjylland, eller i Danmark. Forbered jer. Er I klar? Nogle vil måske sige, spænd sikkerhedsbælterne, så vær klar til at lette, men I kan også tage sikkerhedsbælterne af, så er jeg klar til at move on from here. Jeg kan også forstå, at I er begejstrede. Det er simpelthen så dejligt. Jeg havde en gudstjeneste i søndags et eller andet sted i Danmark, så kommer der en ung fyr op bagefter, han var cirka 20 år gammel, så siger han, kan du ikke bede for mig, at jeg får den samme begejstring, som du har? Det er jo dejligt, ikke? Og jeg håber, at det smitter af på jer her i formiddag. Men jeg vil gerne sige, der er noget, der står for døren, og derfor forbered jer på det. Der kommer til at ske noget. Er du klar? Du har måske haft drømme, når du har været i hi, og de drømme, de er ved at skulle gå i opfyldelse nu. Er I klar over det? Victoria, du lige kommer hjem fra Reading, hører jeg. Fantastisk. Du er ikke kommet hjem for bare at være, men du kommer hjem, fordi Gud har en plan med dig. Her i Aalborg, her i Slidtekirken, her i Danmark. Og den ild og brand, du har med dig, den vil fænge. Og jeg tror, der er rigtig mange her, som har drømme, som har visioner, som længes efter, at der skal ske noget. Det, du har i dig,
ligesom Hanna, hun troede ikke, at hun kunne få et barn. Hun bad om det. Men visioner og drømme er mange gange ligesom at være gravid. Man har det i sig. Man vil så gerne, at det bliver til noget. Og de drømme, du har, og det Gud har lagt ned i dig, måske for mange år siden, men som af en eller anden grund er ligesom gået i standby. Nu kommer tiden, hvor du skal forløse det, og hvor det kommer til at ske. Er I klar til det? Wow. Vi har været et halvt år i Tanzania. Denne gang har det været lidt anderledes, fordi hele verden ser lidt anderledes ud. Vores sidste konference, vi havde, den havde vi i det sydlige Tanzania, en by, der hedder Iringa. Og der var over 1000 mennesker til stede i 5 dage. Ledere, biskopper, ærkebiskopper fra de fleste af de store kirkesamfund, de var der. Og det var helt enestående at se, hvordan Gud åbner døre, og vi får lov til at komme ind i sammenhæng, hvor vi aldrig har været før. Og opleve, at det er bare sådan en tillid der. Og jeg oplever bare, at der er sådan en vækkelse, når Guds folk, de står sammen. Og det var helt vidunderligt at stå der med den katolske biskop, den lutherske biskop, den anglikanske biskop, pinse, biskopper og underkopper og hvad de hedder alle sammen. De var der. Og det var bare det, at Gud han gjorde noget. Og vi fik lov til at opleve, at Herren han smelter sammen. Jeg oplevede faktisk noget, som jeg aldrig har turde gøre eller har gjort før. På et tidspunkt inde i konferencen, så får jeg bare sådan en smerte over fortidens synder, som er begået. Også de synder, som den hvide race har begået mod Afrika. Så jeg får bare et behov for at skulle lægge mig ned og bede om tilgivelse for alle de smerter og alle de sår og al den nød og elendighed, vi som hvide race har bragt over Afrikas kontinent. Og det første, jeg beder om tilgivelse for, nu er det sådan i Bibelen, er der eksempler på Moses og Samuel og mange andre, som bad om tilgivelse på folkets vegne. Noget, de måske aldrig selv havde været involveret i. Men jeg følte, i den tid, hvor der foregår så meget i vores verden, var der et behov for at bede om tilgivelse for slaveriets historie. Og jeg lægger mig og siger, jeg vil gerne, selvom jeg selvfølgelig aldrig har været involveret i det her, alligevel bede og udtale, jeg ønsker at bede om tilgivelse for det, den hvide race har gjort mod Afrika, og bede om tilgivelse for slaveriet. Men også for kolonialismen, og den måde, vi har udnyttet Afrikas ressourcer og eksploiteret Afrika. Og jeg siger, jeg har behov for at sige det og bede om tilgivelse for det. Men så kommer også det, som ligger mig på hjertet, og bede om tilgivelse for al den splittelse, der har været i Kristi lægeme, og al det misforståelse, der har været, og den opdeling, der har været, og sige, Gud, du må tilgive os. Og der kom Helligånden over denne store forsamling. En af mine gode venner, den lutherske biskop, siger, jeg har aldrig set så mange tårer nogensinde, som under den formiddag der. Men Gud gjorde bare noget i vores hjerter. Og jeg tror, at vi i verden i dag står med en forløsende magt, der kan bringe tilgivelse og lægedom til nationerne, hvis vi vil ydmyge os for Gud og sige, Gud, brug os som redskaber ind i sådan en situation. Amen. Og derfor tror jeg også i formiddag, sådan en pinsedag her, at Gud kan komme med lægedom, som går tilbage i tiden, også frem i tiden. Og når der kommer tilgivelse, så bliver der forsoning. Og når der kommer forsoning, så kommer der vækkelse. Og når der kommer vækkelse, så kommer der genoprettelse. Og så kan Gud også genoprette nationerne. Jeg har et ord fra Johannes evangeliets 4. kapitel. Og det står sådan her i vers 35. Det er meget enkelt. Jesus han står her, og så siger han, der er, I siger nok, at der er stadig 4 måneder til høsten begynder. Men jeg siger jer, luk øjnene op. Markerne er hvide og parate til at blive høstet. Sig til sidemanden, det er høsttid. Det interessante det var, det her det er en beretning om Jesus, som møder en samaritansk kvinde ved sygekarsbrønd. Det, jeg synes, der er enormt interessant, det var, at Jesus var altid grænseoverskridende. Han turde gøre noget, som ingen andre turde gøre. Derfor siger jeg også nu, det kan være, den vision og de visioner og drømme, Gud har givet dig, er noget, der aldrig er sket før. Det kan være, det virker som om, det er uhørt, det er grænseoverskridende. Men hvis Gud har lagt det i dig, så gør det. Og her er Jesus ved en brønd midt på dagen og begynder at tale med den her samaritanske kvinde.
Det Jesus han gør her, han bryder nogle traditioner. Fordi der var ikke nogen tradition for, at en jøde, og særlig en jødisk mand, kunne tale med en samaritansk kvinde. De mødtes aldrig. Man snakkede aldrig sammen. Det var imod kulturen. Det var ikke politisk korrekt at gøre det. Men Jesus sætter en samtale i gang. Og det han gerne vil, jeg tror han vil vise os, det er, at vi kan også blive brugt på samme måde. Og det første, når han skal indlede et samtale, det er, han begynder med noget helt naturligt og siger, må jeg godt bede om at få noget at drikke? Peter, har du noget kaffe? Nej, det er sådan, ikke? Altså, jeg vil gerne bede om noget at drikke. Og straks er samtalen i gang, og hun reagerer jo og siger, hvordan kan det være, at du som en jøde kan bede mig om at give dig vand, fordi vi plejer jo ikke at tale sammen, vores kultur. Men så begynder Jesus at tale, og pludselig så fanger han hendes opmærksomhed ved at tale om noget levende vand. Og så fører han en ganske almindelig samtale over på det åndelige. Og jeg tror, det er det Gud, han vil forberede os på. Og det er det, pinsen den handler om. Pinsen handler om, når Helligånden kommer over jer, os, så skal vi få kraft. Og hvad skal vi gøre ved den kraft? Så skal vi være vidner, og så skal vi dele Jesus med andre. Vi skal fortælle om det. Og det er det, jeg er kommet for at tænde jer i brand her i formiddag og sige, vær med til at dele vidnesbyrdet om Jesus overalt. Og efterhånden som samtalen kommer i gang, så går Jesus over i det profetiske. Husk, at Gud også kan bruge nådegaverne i en ganske almindelig samtale. Og det, som var chokerende i den her samtale, ganske almindelig samtale om vand, så siger Jesus pludselig, hent lige din mand, så kan vi snakke om det noget mere, ikke? Og hun siger, jeg har ingen mand. Og så skulle den samtale jo egentlig slutte der, ikke? Så siger Jesus, nej, du har haft 4 mænd, og ham du nu har, eller 5 mænd, og ham du nu har, han er ikke din mand. Det profetiske ord går lige rent ind. Men ved du, hvad det ender med? Det ender med, at kvinden går ind i sin by og fortæller overalt. Nu skal I høre, det er ude ved brønden, der sidder der en, der ved alt om mig og fortalt mig hele mit liv. Må ikke han er Messias? Og så begynder folk at løbe derud til brønden. Og så møder de Jesus. Og det hele, det ender med, at Jesus han siger, eller kvinden hun siger, eller de siger til kvinden, det er ikke nu på grund af dit vidnesbyrd, men nu har vi selv hørt om og ved, at han er Messias. Og i den forbindelse, så er det, Jesus siger det her. I siger nok, der er stadigvæk 4 måneder til høsten. Og I ved jo godt, når I sår noget derhjemme i køkkenhaven, så går der jo tid fra, man har sået, til man kan få lov til at høste, ikke? 4 måneder, det er det almindelige, fra man sætter kornet i marken, og til man kan høste igen. Og det er den naturlige proces. Og nu taler Jesus om det åndelige, hvor han siger, jamen det almindelige, det er jo også, at man vidner, man taler om Jesus, og så går der en tid, og så kommer der en høst. Men Jesus han vender op og ned på det hele og siger, det er faktisk muligt at få lov til at høste samme dag, som du sår. Jeg tror, der er nogle mennesker, som skal have evangeliet ind i portioner, og så vokser det lige så stille. Men der er andre, og det skal vi også være forberedt på, at Gud kan gøre det i dag. Der var en, der holdt hans første prædiken, og så hans mentor spurgte ham, nå, hvad skete der så? Var der nogen, der blev frelst? Så siger han, nej. Så siger han, forventede du det, at nogen skulle blive frelst og tage imod Jesus? Nej, det forventede jeg ikke. Jamen, så skal du heller ikke regne med, at det sker. Vi må forvente, når vi vidner om Jesus, så taler han, for han siger, markerne er hvide til høst. Og når jeg ser ud over Danmark og verden i dag, så har der aldrig været sådan en høsttid som netop nu. Det er høsttid. Det er derfor, Gud vil have os op i stolene. Det er derfor, Gud vil have os ud. Og pinsens formål er ganske enkelt, at vi skal ud med Jesus. Vi har mange gange som kristne misforstået det med at være kirke. Fordi vi har ligesom lagt vægt på bygningen. Men i den første tid i Bibelen var der ikke nogen bygninger. Det var ikke det, der var kirken. Men kirken var ordet af ecclesia, de mennesker, som er udvalgt af verden. Du og jeg, vi er kirke. Prøv at sige det til din nabo. Ved du, at du er kirke? Du er kirke på din arbejdsplads. Du er kirke, når du går i Salling. Du er kirke, når du går i Føtex. Du er kirke! Hallo! Vi har gjort det til en kirke, at vi går i kirke. Det er bygningen, vi lægger vægt på. Vi bygger vores flotte kirker, og det er fantastisk. Og tak Gud for det.
Men kirke, det er vi i hverdagen. Og måske har corona sat fokus på det i den her tid, hvor vi ikke har kunnet samles, som vi plejer. Men vi er Guds udvalgte, vi er hans kirke. Vi er hans disciple. Og når Jesus han sender disciplene ud, så siger han til dem, når Helligånden kommer over jer, så vil I få den kraft, der vil forløse jer til at gå ud i verden og fortælle om mig. Og forkynde evangeliet. Og det er det, vi skal lære at gøre. Når vi ser på Jesus, så står der sådan her i Matteus 9, da han så folket, så ynkedes han og fik medlidenhed med dem, for de var som folk, der ingen hyrde havde. Jeg ved ikke, hvad du ser, når du ser ud over Danmark, eller du ser ud over verden. Ser du bare, jamen vi er ganske almindelige danskere, ganske almindelige mennesker, vi har et job, vi har fået en uddannelse. Men Jesus så mere end det. Og jeg beder om, at vi må få lov til at se på andre med de øjne, som Jesus havde. Hvad ser du, når du ser på mennesker? Der er en beretning i Lukas evangeliets 7. kapitel, hvor Jesus kommer ind i huset til en fariser, der hed Simon. Og der i huset til festen, der kom der så en af gadens prostituerede ind i huset. Og på et tidspunkt, så siger Jesus til Simon, ser du denne kvinde? Og det var sådan, at Simon han blev forarvet over, at der kom, som Bibelen siger, sådan en syndig kvinde ind til festen uden at være budt ind. Og han havde sin fordomme om hende. Men Jesus siger, ser du hende? Og jeg har lyst til at stille spørgsmålet her i formiddag. Ser du mennesker omkring dig? Og hvordan ser du dem? Ser du som dem, som de er, eller som Jesus, han så dem, som de kunne blive? Han så ikke bare det, du ser på her, men han så en høst, der var klar til at blive høstet. Og hvis vi løfter vores øjne, jeg kan godt lide det der udtryk, Jesus siger, løft jeres øjne. Lad være med at kigge nedad. Løft blikket. Se markerne, de er allerede nu hvide til at blive høstet. Er det ikke fantastisk? De første disciple, som møder Jesus i Johannes evangeliets første kapitel, det var en mand, der hed Andreas. Han finder sin bror, og han fører ham til Jesus. De første disciplene, de var ops på, hvis jeg har oplevet noget, der er så godt, så må jeg finde nogle andre og lade dem få del i det. Jeg har før fortalt vidnesbyrdet her om en meget radikal muslimsk mand, der blev kristen her i Tanzania for nogle år siden. Esas historie har nogle af jer hørt om. Men det, der skete, da hans far, som var imam, vender sig imod ham og vil tvinge ham tilbage væk fra kristendommen og tilbage til islam, så er det, at han begynder at torturere ham og skære hans fingre af den ene efter den anden, indtil han vil komme tilbage og angre, at han har forladt muslimernes tro og Allah og kommet til Jesus. Og da han har skåret stykkerne af fingrene af, så griber den næste øverste imam ind, og så siger han til manden, der hedder Ramazan, hvis du fortsætter, så vil det ende med, at du myrder din søn. For hvis han på nuværende tidspunkt, efter alt det, du har udsat ham for, ikke vil forlade Allah, så er det, fordi han har smagt honning, der er så sødt, så han vil aldrig forlade det. Og hvis du har smagt Jesus, og har oplevet ham og hans frelse, så er det så godt og så sødt, så vi vil dele det med andre. Og hvorfor skal vi dele evangeliet med andre? Ved I det? Har I et bud? Ved du, at det er, fordi Bibelen siger, at mennesker uden Kristus, de er fortabt? De er fortabt. De går en evig fortabelse i møde. Det er kun Jesus, der kan frelse. Og det budskab sidder vi inde med. Og det må vi ikke brænde inde med. Vi må fortælle verden, at den eneste måde, mennesker kan opleve frelse og frihed, det er ved Jesus Kristus. Og når det begynder at brænde i os, så kan vi ikke holde det for os selv. Jeg plejer at sige, at Helligåndens kraft og Helligåndens dåb, det er en kraft, som gør, at vi ikke kan holde evangeliet for os selv. Det må ud. I den første menighed fik de at vide, at de ikke må tale om Jesus. Man forsøgte med at holde dem for munden. Men hvis du holder os for munden, så kommer det ud af ørerne. Det skal nok komme ud i hvert fald. At vi kan ikke lade være med at tale om det, vi har set og hørt. Kan I huske, Peter sagde det? Og det er det, som vi skal gøre.
Men for at få kraft til at gøre det, så må vi tilbage til pinsen. Og pinsefestens dag, det var høstens fest. Og jeg tænkte på vej herop i dag, hvor det øs regnede. Det var, jamen hvor er det dejligt med Helligånden, som kommer som regn, og så bringer det en høst. Og Helligånden vil komme over som regn. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er tørstige her i formiddag. Altså, jeg tænker ikke på tørst efter vand. Er der nogen, der tørster efter det levende vand, som denne kvinde her i? Er der nogen, der tørster efter mere af Helligåndens vand? Er der en? Er der to? Er der tre? Tør du tørste så meget, så du vil sige, okay, hvis det så skal forandre hele mit liv, hvis det skal forandre hele min arbejdsplads, hvis det skal forandre hele min slægt, så giv mig det vand. Han er her i dag som giveren, der vil udgyde Helligånden over os. Det kan godt være, at du oplevede, efter du blev fik mødet med Jesus og oplevede syndernes forladelse, og du fik en lille et skvulp af Helligånden, og du begyndte at tale i tunger måske, og opleve, at Gud gav dig ord til andre, og du ligesom betjente andre. Men der er gået nogle år, og det er ligesom gået i dvale, for det kan let ske, ikke? Men så er det heldigvis sådan, at Gud kan give os noget nyt igen. Amen. Og her i formiddag, er der nogen, der har lyst til at blive fyldt med Helligånden en gang til? For det var en kontinuerlig oplevelse i Bibelen. Det var ikke bare pinsedag. Det var nogle dage efter. Det var hele vejen igennem apostlenes gerninger. Om og om igen, så kom Helligånden over dem, og der skete bare noget. Og de her disciple, det eneste de kunne sige, det var, kom og se. Du behøver ikke at kende hele teologien og Bibelen fra Mosebog til Åbenbaringsbogen. Det er nok, du kan sige, kom og se, hvad jeg har smagt. Kom og smag, kom og se. Og selvfølgelig tror jeg på kirkefællesskabet, og jeg tror på kirken. Men hvis ikke der er Guds åbenbarelse i kirken, hvad skal de så komme og se? Hva? Men fordi der er noget, og Gud åbenbarer sig, så kan vi gå ud og sige til Aalborg, kom og se. Du behøver ikke at se anden. Så kommer de. Og når de så kommer her, hvad skal jeg se? Så skal du bare sige, gå hen og snak med Dan. Eller Mathias. Så skal de nok tage sig af resten. Men jeg mener, du inviterer. Og jeg tror, det er så vigtigt, at vi alle sammen bliver engageret i den tid, der kommer. Med at invitere mennesker til Kristus. Kom og se. Kom og hør. Kom og oplev. Og det var ganske almindelige mennesker, som oplevede Guds kraft. Som Gud brugte til at udbrede evangeliet over hele verden. Jeg kom fra den her konference, jeg siger i Iringa. Og jeg kan se i dag, at der er vækkelse i mange kirkesamfund. Det her med tungetale, det er ikke bare noget, der foregår i en pentekostal kirke eller en karismatisk kirke. Jeg har set katolske biskopper og præster og lutherske biskopper og anglikanske biskopper. De taler i tunger. Nogle af dem ligger og ruller rundt på gulvet, fyldt med Helligånden, og du kan ikke standse dem. Og det er ikke noget, som nogen kan gøre, hvis ikke det var Gud, som gjorde det. Jeg ved ikke, men jeg tror selvfølgelig, det vigtigste med Helligåndens dåb, som jeg i dag taler meget om i alle kredse, hvor jeg kommer, det er ikke, at du får en oplevelse, men det er, at du bliver fyldt, så du kan give det videre. Derfor står der også, når Helligånden kommer over, jeg skal I få kraft, og I skal være mine vidner. Det er jer, der skal bringe det videre. Det er os, der skal bringe det videre. Og tænk, vi har fået lov til at få det levende vand. Nu kan vi bringe det videre. Er det ikke fantastisk? I stedet for, at vi holder det for os selv. Jeg har fundet Jesus. Han er så god. Ved du hvad? Hvis han er så god, så ud og del det med andre. Hvordan skal jeg så modtage Guds kraft? Jamen det første, det er jo, at du skal modtage Jesus. Og når du modtager ham, så tilgiver han dig alt det forkerte, som du har gjort, og han giver dig et nyt liv, der står, så bliver man født på ny. Og når man bliver født på ny, så er det Guds ånd, der gør et værk dybt i en. Nu kan jeg kalde mig Guds barn, med de rettigheder, som det indebærer. Jeg er et Guds barn, Gud er min far. Jeg har et fantastisk fællesskab med Gud, men der er mere. Så når tales om åndens dåb, eller åndens fylde, eller Helligåndens komme, så er det en anden yderlig oplevelse. Fordi når man bliver født på ny, så får man Helligånden i sig. Nu er Helligånden i beholderen. Ikke?
Men når man bliver fyldt med Helligånden, så kommer Helligånden over os, så det, der er inde i beholderen, det kommer ud. Nu skal jeg nok lade være med at sprøjte på jer. Men eller det skulle være sådan her, så Helligånden kommer ud. Og der skete det så på pinsedag, at resultatet var, at de begyndte at tale i et sprog, som de aldrig havde lært. Se, det var ikke det, der var det vigtigste, men det var ligesom det, der satte dem i gang. Og det er så vigtigt. Jeg kunne ikke undvære at tale i tunger. Jeg er så taknemmelig til Gud for det. Jeg gør det hver dag, og jeg gør det mange gange. Og jeg gør det, når jeg kører bil, og jeg kører forsvarligt, kan jeg godt fortælle jer. Selvom jeg er fyldt af Helligånden, er beruset i Helligånden. Jeg skulle tale på et gymnasie her i Aalborghus, jeg blev kaldt derud. Og jeg har lige fået nogle kompendier på det, de havde undervist dem om. Og gymnasielæreren havde sendt det til mig. Og der stod så, at de her pinsefolk og folk, som tror på Helligånden, når de bliver fyldt med Helligånden, så kommer de i ekstase, og så ved de ikke, hvad de gør. Så jeg indleder mit foredrag på gymnasiet med at sige, jeg har talt i tunger hele vejen herind. Jeg kørte ikke over for et rødt lys. Jeg opførte mig ikke mærkværdigt. Jeg var det mest naturlige menneske, men jeg er så fyldt med Guds ånd. Og det er det, der sker. Mennesker har misforstået, hvad det indebærer. Men det at blive fyldt med Helligånden, det at tale i tunger, det at profetere, det er så naturligt. Er der nogen, der vil stå i kø for at modtage det? Du behøver ikke at stå i kø. Du kan få det. Jesus han siger i Lukas 11, der siger han, hvordan det foregår. I Lukas 11, 9-11 står der, at Gud vil give Helligånden til dem, der beder ham. Så det første, du skal gøre, det er at sige, Gud, vil du ikke fylde mig med Helligånden? Så behøver du ikke at gøre mere. Det næste, du skal gøre, det er at tro. For i Markus 11, 24 står der, at vi skal tro, vi har fået det, så får vi det. Det vil sige, at du skal sige, okay, nu har jeg bedt, så vil jeg begynde at tro, at Gud allerede har givet mig det. Og hvordan gør jeg så det? Jamen, det står der så, at jeg kan sige tak. Ved du godt, man kan sige tak for noget, man ikke har fået, som om man allerede har fået det? Ja? Det er en moster, der ringer til dig fra København og siger, ved du hvad? Jeg sendte en fødselsgave til dig i går. Den skulle komme med posten en af dagene. Så kan du jo godt sige tak. Du ved, den kommer. Ikke? Og sådan er det med Helligånden. Han har givet Helligånden. Du har modtaget det, når du siger, Gud, jeg beder dig om, at jeg må få Helligånden. Nu takker jeg dig. Og så begynder du at takke Gud. Og hvad gør du så? Så gør du sådan her. Så drikker du. Det er så enkelt. Så når du har sagt tak, så begynder du bare at lukke op og sige, Gud, fyld mig med Helligånden. Og så kommer der sådan en taknemmelighed op i dig, så du får lyst til at prise Gud. Åh, Jesus, jeg er så taknemmelig for dig og for korset, for det du har gjort, fordi du har frelst mig. Jeg skal ikke gå fortabt, men jeg skal komme til himlen. Tak, tak, tak. Og så lige pludselig så opdager du, at der kommer så meget tak ud af dig, at du ikke kan styre det. Og så bliver det til ord, som er et fremmed sprog. Jeg husker en gammel sømand, som jeg bad for en gang. Han hed Julius. Julius havde været rundt på de 7 verdenshave, og så blev han pludselig frelst en dag. Og på et bedemøde, hvor vi sad og bad, det var i København for en del år siden, så sidder jeg ved siden af Julius, og så den her nye kristne, så hører jeg bare, han begynder at tale et sprog. Og det var ikke et af de sprog, han havde lært som sømand, det kunne jeg godt fortælle dig. Og så siger Julius, du har fået det. Så siger han, jeg kunne ikke lade være. Det kom bare. Og det er så naturligt, når man bliver fyldt med Helligånden, og så begynder man bare at pludre. Sabine Wurmbrandt har skrevet en bog for mange år siden, der hedder Præstens Kone. Hun skriver, det er som at få et babysprog, hvor man begynder at pludre. Og Gud forstår, ligesom en mor forstår barnet pludren, ikke? Så forstår Gud det. Og det der pludren, det udvikler sig til et sprog. Og det der sprog, det kan udvikle sig til flere sprog. Så det, der sker, når man modtager Helligånden, det er bare, at der forløses noget i en, og så begynder man at tale i sprog, som man aldrig har lært, som på pinsedag. Men husk, det er fordi, du skal udrustes med kraft til at give det videre. Er det ikke fantastisk? Og jeg har oplevet det så mange gange, at når mennesker ærligt kommer og siger, Gud, vil du ikke fylde mig med Helligånden? Jeg var på et stævne engang, et ungdomsuge for øvrigt, hvor der var nogle 1000 unge mennesker i Afrika. Og jeg nåede bare at sige de her 4 ting. Og jeg nåede bare at sige, alle jer, som nu ønsker at modtage Helligånden, vil ikke bare rejse op og så stå sådan her og sige, nu tager vi imod. Og så begynder at tale det, som Gud giver jer. Og pludselig kom der en vind.
der var så kraftig. Og så hørte jeg bare, at alle de her, de begyndte bare at bede højt i alle mulige sprog. Det sker i dag. Overalt i verden. Vil du være med? Jeg tror, at Gud han har brug for dig. Nu er tiden kommet, hvor vi er ved at komme på den anden side af corona, siger jeg i tro. Hvor Gud vil bruge os som den første kirke igen, og vi skal begynde at vidne om Jesus. Vi risikerer ikke det, de første kristne risikerede, nemlig at blive forfulgt for deres tro. Det er ikke på samme måde i dag. Ved du godt, at når de første kristne, når de mødte nogle mennesker og ligesom skulle ligesom prøve, hvordan situationen var, så plejede man at tegne forenden af en fisk. Det latinske ord for fisk er ictus, og ictus er for bogstaverne for Jesus Kristus, verdens frelser. Og hvis den, du så snakker med, er positiv over for evangeliet, så fortsatte han med at tegne resten af fiskens hale. Og så vidste du, okay, nu kan vi godt gå hen et sted og snakke sammen. Og på den måde så sendte man hemmelige budskaber i Roms katakomber, hvor der var forfølgelse i byen. Men de kristne, de kom, de delte Jesus, på trods af, at de vidste, at det kunne koste dem livet. Det sker også i dag. I Saudi-Arabien, når man en gang om året mødes i Mekka og går rundt om Kabalstenen, hvor ingen muslimer må komme ind, der er der i dag mange beretninger om folk, der går der rundt om stenen, og så pludselig så visker nogen, kender du ham? Har du hørt om ham? Eller har du haft en drøm? Kan vi mødes på en café og snakke om det? Og på den måde, så går det frem i verden. Ved du, der er en eksplosion i verden i dag af evangelisation? Ved du, at der er vækkelse, som der aldrig har været i verden i dag? Det, man kalder den globale sydlige del af verden. Der bulrer vækkelsen frem. Og Philip Jenkins, en historieprofessor fra Pennsylvania, han skriver hans bog, The Next Christendom. Det er fordi, at de ikke har gjort kristendommen til en institution, men de enkelte, de vidner om Jesus overalt, hvor de er. Og det er det, der er Guds tanke. Han vil fylde sin kirke med Helligånden, så vi kan være med til at tale om ham. Bringe det ud. Dele med os. Vil du være med til det? Kære venner, det er pinse i dag. Og hvad betyder det så? Det betyder, at vi også kan modtage pinsens ånd i dag og Helligånd en gang til. Vil du være med til det? Men allerførst vil jeg spørge, kender du Jesus? Ved du, hvem han er? Har du oplevet at få dine synder tilgivet? Har du fået lov til at opleve, at Guds fred den bare fylder dig? Du ved, du er et Guds barn. Elsker du at opleve det i dag? Og jer, der sidder her i salen eller derhjemme, I kan bede en enkelt bøn til Jesus, og så vil han flytte ind i dit liv. Det kan godt være, at han vil ommøblere i dit liv. Det kan godt være, noget eller meget bliver anderledes, men ved du hvad, det er det bedste, der kommer ud af det. Så derfor vil jeg gerne spørge, inden jeg beder en bøn i afslutningen. Hvor mange er der her i formiddag, der har lyst til at invitere Jesus ind og sige, gør mig til et Guds barn. Tilgiv mig mine synder. Red mig for en evig fortabelse. Giv mig et evigt liv. Må jeg bede om en håndsoprækning, alle jer, der ønsker det. Løft jeres hænder. Gud velsigne dig og dig. Og dig. Der er flere her. Og der er sikkert mange, der sidder ved streaming derude hjemme. Nu skal vi bede en enkelt bøn. Må jeg bede forsamlingen om at rejse sig. Og så vil vi bede for dig, som løftede din hånd og siger, jeg vil gerne invitere Jesus ind i mit liv, så jeg bliver et Guds barn. Og når du går ud af døren hernede bagefter, så kan du næsten svæve hjem, fordi du er et Guds barn. Du har taget imod Jesus, og nu begynder et helt nyt liv. Lad os bede om det først. Og så må du gerne gentage efter mig. Kære Jesus, tak fordi du gav dit liv på korset, for at jeg kunne undgå at blive fri for en evig fortabelse. Og jeg tager imod dig, Jesus, som min personlige frelser. Og fra i dag af beder jeg om, at du vil styre mit liv. Tak, at du har hørt min bøn. Amen. Nu begynder en spændende rejse. Og for at du skal kunne få kraft
til at leve det liv, så vil han gerne fylde dig med Helligånden. Og alle jer, som ønsker at blive fyldt med Helligånden, når vi slutter herinde det officielle møde, så vil vi over her i den side af salen bede for alle jer, der ønsker at blive fyldt med Helligånden. Og så skal I bare komme herover, og så skal I lukke helt op, og så vil du gå hjem som et forvandlet menneske, men brænd i dit hjerte og et lyst til at fortælle andre om Jesus Kristus. Og det er, hvad verden har brug for. Det er, hvad Danmark har brug for. Det er, hvad vores naboer har brug for. Er I med? Så Jesus, jeg vil gerne bede nu om, at du også lader Helligånden komme over os som på pinsedag. Fyld os med din ånd. Giv os din kraft. For Danmark har behov for at opleve evangeliets kraft med tegn og under og mirakler. Og tak, fordi du kan bruge din kirke, hver eneste kristen. Og jeg beder om, at du fylder os og genopfylder og fylder os endnu mere. En gang til og om igen. Lad os blive fyldt på ny af din ånd. Det beder vi om. Og nu, når vi slutter her om lidt, så beder vi om, at vi må få lov til at opleve, at Helligånden vil komme over os igen og igen og igen. Og tak, fordi du vil udruste mennesker her i dag til at rejse sig for at tjene dig i den her by og i Danmark. I Jesu navn, og så siger vi alle sammen, amen. Der er meget mere, der kunne siges. Der er meget mere, der kunne gøres. Men nu siger jeg tak for i formiddag her for mit vedkommende.